Jeg vælger lige at køre i op til Aalborg. Hvorfor? Fordi der er nogle ting, jeg mangler. Og de ting, det bliver noget med noget tape og noget med noget, ikke tape, men tæppe. Og så noget dyneværk for at skille sofa og de der kreative rum ad. Og hvad så? Jamen, så mangler jeg nogle små ting også, som jeg også lige skal op og hente. Så det gør jeg lige. Vi kører til holderen. Så må vi se, hvor godt det bliver med det der med at optage. Så. Blandt andre mennesker. Vi arbejder på herinde meget kraftigt. Altid. Altid. Når det regner på vores tag, så regner vi lige på hovedet tilbage med en rød bil. Rød bil. Nej, det gør vi selvfølgelig ikke. Jeg har været inde og kigge på noget stof, og jeg har været inde og hente noget stoltråd, og jeg har været inde og hente nogle dyner. Dynerne skal jeg syet sammen, og så skal jeg have syet stoffet sammen, og så skulle det gerne danne en form for væg, og noget der ligesom danser det der reverb, som man siger, det er så ekko-agtigt, lyd frem og tilbage-agtigt noget. Hvad hedder det? Lydbølger? Hvad hedder det? Agtigt. Jeg ved det ikke lige nu. Fik jeg optaget noget derinde? Nej, selvfølgelig gjorde jeg ikke det. Selvfølgelig. Det er typisk mig. Lige for optaget derinde. Det er typisk. Det er jeg træt af. Det er jeg ked af. Det skal jeg aldrig gøre igen. Eller? Nej, jeg skal nok lade være med at låse noget, jeg ikke kan holde. Så det lader jeg lige være med. Jeg er mega træt af det. Og det frustrerer mig. Jeg prøvede oven i købet at skralde GoPro ud af den her, sådan så mikrofonen herovre ikke var med. Og så tænkte jeg, så kan jeg lave noget voice-over, eller sådan noget talen hen over noget, et eller andet. Og så kunne jeg få det til at blive til noget. Men nej. Det kunne jeg heller ikke finde ud af. Så den blev bare ned i lommen, mens jeg lige fæs rundt og fandt det, jeg skulle finde. Så ja, så det gør jeg bare. Det blev det. Så nu kører jeg hjem af. Og så får jeg lige styr på de ting, jeg skal have styr på derhjemme. Jeg regner ikke med, at jeg når at blive færdig lige i dag. Og heller ikke lige i morgen. Men det er lørdag i dag. Så det vil sige, at det er dagen efter. Og nu skal jeg hjem og tømme kontoret. Og så skal jeg have flyttet bordet. Og så skal jeg sætte nogle puder op på bagvæggen dernede. Ja. Så der er lige lidt ting, der skal gøres i dag. Og så, så gør vi det. Okay, det gør vi. Så jeg er bare kommet hjem fra køretur. Og har købt en masse mærkelige ting og sager med hjem. Og det er jeg glad ved, så jeg hopper på væggen her, den skal have det der skum op, og jeg har boret de huller her i går aftes. Så tog jeg lige boret nogle huller, så hele vejen ned her, der er så boret. Og så skal vi have noget stoltråd i, og så skal vi have det over på den anden side, så håber jeg på, at det kan holde de her madrasser op her. Og så bliver det rigtig godt. Så det jeg kaster mod i nu. Ja! Yeah! Sådan! Whoopty! Det er simpelthen det, jeg har fået lavet i dag. Det synes jeg egentlig meget godt ud-agtigt. Der blev sat noget op i loftet, ikke? Og så er blevet sat noget op der, her rundt her, whoop, rundt der, sådan. Og så har jeg fået sat bordet her, det har jeg fået pillet ud. Arrgh, syg i æsken, det var svært. Det var tungt, som bare pokker, så jeg var nødt til at splitte den i to. Og så har jeg sat skærmen op, og så tror jeg, ved at være klar. Så skal jeg overvejer lige at få et gulvtæppe på, sådan, så det kan fjerne noget af det her rummeklang her. Men det ved jeg ikke nu. Men det her i sig selv har bare gjort ufattelig meget. Så det er rigtig, rigtig fedt. Så det næste, det bliver så noget med, at der skal noget over her. Og så skal jeg have gjort et eller andet derinde. Det her, det ligner noget rod. Men det skulle jeg gerne få styr på, ved at det kommer herover stå på en eller anden måde. Ikke? Og så stoler og det, det bliver så godt. Det har bare at blive godt. Yep. Så det bliver det bare. Okay. Det bliver i morgen. Klokken er 21:12. Nu giver jeg ikke mere. Skal også have sovet. Så det bliver godt.